Jeg føler sådan, at jeg skal holde nytårstal, mand. Goddag alle sammen. Ej, det lyder også fæsendt. God aften lyder federe, ikke? 100%. God aften alle sammen. Og velkommen til endnu en eksperimentvideo. Kan denne video ramme 10.000 likes? Pause den her video lige nu. Og gå ned og like. Og så lad os se, om vi sammen kan ramme de 10.000 likes. Det ser lidt fucked ud, det ved jeg godt. Det er fordi min søster, hun skal holde fødselsdag her på lørdag, så vi har vold mange borde inde i stuen. Men det er faktisk her, vi skal filme. Vi har faktisk lige her noget bord, og sådan lidt her. Prøv at se her. Nej, hvor fint, hva'? Så er det lige et YouTube-studie. Og hvis du ikke kan se min sidste eksperimentvideo, så klik lige her i beskrivelsen. Der vil være et link til den video. Og siden sidst, så har jeg lige fået en mikrofon på her, for jeg synes, lyden ikke helt var så skarp igen i sidste video. Det må jeg undskylde, men jeg håber, at den er lidt bedre nu her. Og hvis du ikke abonnerer til min kanal endnu, så skynd dig ned, tryk på den store røde knap. Abonner, for så får du en meddelelse om, når jeg lægger min næste video op. Og det må du ikke glip af, det lover jeg dig for. Jeg tænker lidt på at optage nogle flere afsnit af de her eksperimentvideoer her, fordi jeg synes faktisk, de er voldgrinerne at optage. Så hvis du har nogle fede eksperimenter, som du tænker, Jeppe, dem skal du lave i din næste eksperimentvideo, fordi de er bare så møghamrende fucking fede, mand. Så skriv lige hernede i kommentarfeltet, det vil jeg sætte super meget pris på. Men jeg tænker i hvert fald bare, at vi skal hoppe direkte ind til det første eksperiment, og så lad os håbe på, at det lykkes. Nu. Sæt den der lama-billede ind, og så det der musik ind nu, ja. Kom nu! Og skud ud til min kameramand David. Du er en verdensmand. Nå, udover jeg lige var ved at dø der. Det første eksperiment, vi skal til at lave, det er noget med en CD. Det er faktisk Rune Klans CD. Skud ud til Rune Klan. Hvis du godt vil lave video med mig, så ringer bare til mig, du har mit nummer. Det har du ikke, men det kunne være fedt, ikke også? Det man skal gøre, vi skal have noget ild, og så skal vi putte CD'en over ilden, og så varme selve CD'en op, og så når den begynder at smelte, så puster vi til den sådan, så kommer der sådan en kæmpe slange ud af smeltet plastik. Det gav så lidt mening, det der. Okay, I kender godt de der til nytår, de der man puster i sådan, og det bare, der bare ligger overalt, ikke? Lidt af det kommer til at ske med den her CD nu her, så lad os håbe på, at det virker. Lad os gøre det. 3, 2, 1. Og der skete bare en skid, mand. Ej, hvor nederen. Tre, to, en. Der sker bare ingenting. Hvad? Hele stuen, den lugter bare af brændt CD nu. Oj, der er sket et eller andet der. Hvad? Hvad er det her, mand? Hvad er det her? Vi kommer tættere og tættere på, vil jeg sige. Okay, der kom bare hul i nu. Som I kan se her, vi gør det nok ikke helt rigtigt, og det stinker virkelig, virkelig meget det her. Det lugter virkelig som om, at det ikke er særlig sundt. Min kameramand, du er faktisk en helt hvid i hovedet nu, mand. Så for fanden, mand. Den her, ikke også? Den er 100% påvirket. Jeg har prøvet den mange gange før, og det er fedt hver gang. Vi skal bruge nogle vandflasker. De skal selvfølgelig være tomme, og de skal være sådan lidt bløde i det, før det virker. Det her, ikke også, det er bare fedt hver eneste gang. Hold kæft, hvor har jeg gjort det her meget i folkeskolen og gymnasiet. Sådan, når jeg er færdig med vandflaske, så bare lige i klassen. Fuck fedt. Det, der kommer til at ske nu her, det er, at vi laver en raket ud af en vandflaske. Wow. Og det er pisse nemt. Vi skal bare kun bruge en vandflaske, og så lidt håndkræfter. Så skal vi bare skrue den. Så bare drej den rigtig, rigtig mange gange, så der kommer et sindssygt højt tryk af luft. Så lige nu er der virkelig, virkelig meget luft inde i den her. Og så løsner jeg stille og roligt på den her prop her. Og så lige pludselig, så skruer proppen selv sig af, så siger det sådan en lyd. Og den lyd, den er legendarisk fed. Altså, det er helt vildt. Det er det eneste, jeg glæder mig til, det der her. Og så kommer der også røg ind i flasken bagefter. Det er fucking fedt. Er det klar? Okay, nu løsner jeg bare stille og roligt på proppen, og så springer den selv af. 3, 2, 1. Og så er der røg! Hey! Den lyd der, ikke også, mand? Vi skal lige have et replay af den her lyd, for den var alt for dejlig. Det er ligesom om sådan, altså lyden, når man åbner en kok, jo ikke også, det er også bare...
Fantastisk lyd, fantastisk lyd. Formidabel, formidabel. Jeg tænker i hvert fald, at vi lige skal prøve det igen, for det var fucking fedt. Og lyden var bare... Mm. Og I så godt, at der kom en anden form for sådan for røg, eller damp, eller kondens, eller hvad du nu må kalde det. Altså noget, der ligner røg, kom der i hvert fald i den her. Når vi har røgen i den her, så skal vi prøve at lave røgringen med flasken og røgen. Det er voldfedt. Og samme som før, bare drej. Jo mere du drejer den, jo højere lyd kommer der, jo længere flyver proppen af. Nej! Vi snakker aldrig om det der igen. Vi prøver lige at tage. Vi snakker aldrig om det der igen. Ja, 3, 2, 1. On the way to being free. Okay. Der kom en der, så fik du med på kameraet. I ved jo selvfølgelig ikke, hvor langt den her prop, det her, den flyver. Jeg kan sige til jer, at den flyver vold langt, men I kan lige prøve at se, hvor langt den her prop, den flyver. Så lige nu, så går min kameramand om bag ved mig, når jeg løfter på proppen, og så kan I så se, hvor langt den flyver. Der kom en der, der kom en der, hvilket man også siger. Prøv lige at høre den her lyd 5 gange efter hinanden. Smukt, altså jeg kan ikke sige andet, det er bare smukt. Prøv lige at skrive hernede i kommentarfeltet, hvis du også synes, den lyd, den bare er fucking luksus, mand. Til næste eksperiment, der skal vi simpelthen bruge følgende. Vi skal bruge sådan en træpind, grillspyd, noget staniol, tændstikker og et glas. Hvad kommer der til at ske her, Jeppe? Hvad kommer der til at ske her? Det skal jeg fortælle dig. Vi skal lave vores egen raket. Vi starter med tændstikkerne her. Vi skal have spidsen af en tændstik, så vi kun har svovlet. Det næste, vi skal bruge, det er noget staniol. Så skal vi bare have spidsen af spydet og toppen af tændstikken her, og så skal vi bare pakke det sammen. Bum, og så har vi spidsen af svovlet lige heroppe, der skal vi bare have lukket til. Så nu har vi simpelthen vores lille raket her. Det eneste, vi mangler nu, det er bare at tage ny til den, og så se, hvad der sker. Og det er her, hvor glasset kommer ind i spil. Bum, vi er klar. Jeg har faktisk glædet mig til det her. 2, 3, nu! Det var ikke lige det, der var meningen. Det var fandme en fed raket, det der. Jeg ved ikke lige, hvad der gik galt der, men vi prøver lige at lave en ny, og så prøver vi lige at gøre det en gang til. Det er slet ikke det, den skal. Den skal flyve afsted, mand. Hvorfor flyver du ikke, mand? Den lyd der, ikke også? Jeg tror ikke på, at den virker, men altså lad os prøve. Alting går bare galt, mand. Nej! Videre til næste eksperiment. Jamen, næste eksperiment, vi skal bruge 2 glas, når natron, jeg har ingen anelse om, hvad fuck natron det er, men det stod i bagerafdelingen i Remi 1000. Så ja, vi skal bruge natron, sterillys og eddike og lighter. Det vi skal gøre, det er, at vi skal tænde den her, og så skal vi simpelthen slukke det via CO2. Og vi laver faktisk CO2, når vi blander de her to ting sammen. Natron, det ser sådan her ud. Jeg ved ikke, hvor meget man skal bruge. Det der ser sgu fint ud, og sådan noget eddike dufter af helvede til, men smager sygt godt på agurke. 1, 2, 3. Det var sgu da sindssygt. Så her kommer lidt teori. Fordi som vi alle sammen godt ved, så kan der kun opstå ild via ilt. Så hvis ild ikke har ilt, men har CO2 i stedet for, så slukker det. Og det er her nede i, at CO2 kommer fra. Men jeg tænker lige, at vi skal tage det til næste skridt. Så vi i stedet for kun et lys, så tager vi måske 5 lys. 1, 2, 3, kom nu, 4, og det sidste er et glas af droppet derude. Nej! Ej, hvor er det bare totalt meget antiklimaks, at den sidste ikke gider at slukke. Hvis du synes, det var grinerende at se de her eksperimenter her, og gerne vil have en til video, hvor jeg viser jer nogle eksperimenter, så giv den her video et kæmpe fedt like, og så skriv nogle eksperimenter, jeg kan lave i min næste video nede i kommentarfeltet. Det vil jeg super meget pris på. Og hvis du gerne vil se nogle flere eksperimentvideoer, jeg har lavet, så klik her ned i beskrivelsen. Der vil være et link til alle de andre eksperimentvideoer, jeg har lavet. Læg mere dejlige ASMR.